Kasper Kusk, i mandags der rundede du 250 kampe for AaB. Havde du forestillet dig det, dengang du spillede i god boldklub? Nej, det havde jeg nok ikke. Det var selvfølgelig en stor milepæl at nå for mig, rent personligt. Selvom det selvfølgelig var en lidt trist kamp. Men det var fedt ligesom at kunne få sat flueben ved det. Og som jeg nævnte, så startede du jo i god boldklub. Hvis vi tager lidt fra vejen til Superliga-holdet i første omgang, hvordan husker du den periode? Jamen altså fra start, da jeg sådan kommer ud, der går det egentlig sådan forholdsvis nemt, og jeg kommer sådan hurtigt ind omkring de bedste hold, men så bliver det sådan lidt bøvlet hen ad vejen. Jeg fik først chancen for at komme op og træne med Superliga-holdet ret sent, og man ligesom også kæmpe mig hele vejen igennem, men da jeg sådan først fik chancen for 11 år, så er det faktisk bare gået en vej siden der, og det var dejligt, at det endelig lykkedes. Ja, debuten den kom i 2010, og i 2014 der bliver du så solgt til Twente. De her fire første år, hvor du er inde omkring Superliga-holdet, den periode, hvordan vil du betegne den? Jamen altså, når jeg ser det tilbage på det nu her, så er det nok den bedste tid i min karriere. Det er der ingen tvivl om. Okay, det er delme i orden, det de har lavet her. Og så vendte du retur i januar 2018. Den anden periode her i klubben. Hvilke ord vil du sætte på den? Den har i hvert fald været lidt mere udfordrende på en eller anden måde. I og med, at vi selvfølgelig ikke har fået lige så gode præstationer, men jeg synes egentlig, at hvis man ser bort fra den her sæson, så synes jeg, at vi så i sidste sæson rigtig, rigtig mange gode ting. Så jo, altså der har både været op- og nedture, men det er nogle gange sådan, det er som fodboldspiller, det tager man med. Som du siger, i den her sæson, så er det ikke gået helt, som vi gerne ville. Vi vil selvfølgelig gerne have flere point på tavlen. Hvordan ser du mulighederne for det nu her? Jeg synes, vi har et rigtig, rigtig godt hold, og det havde jeg egentlig også. Jeg havde rigtig god fornemmelse af, inden sæsonen den gik i gang, men altså indtil videre resultaterne ikke lige været der. Og det har selvfølgelig været en skuffelse for os, men jeg håber da på, at vi kan få det vendt hurtigst muligt. Fordi jeg synes, at vi har et stort, stort potentiale i holdet, og det håber jeg snart, vi får at se. Ser vi det allerede på søndag så? Ja, det satser jeg da stærkt på.